Nu håber jeg altså lige, at det har virket. Så jeg går herind nu. Please. Sådan, det virkede. Jeg har simpelthen fået det her skin her. Gratis, vel og mærket. Og et fint lille backbling her. Og en pickaxe. Det er super. Og spray, okay. Og det der med det her skin her, det er ikke i shoppen endnu. Det kommer nok højst sandsynligt til shoppen. Men jeg har simpelthen fået det tydeligt. Så kan det godt være, I tænker, hvordan har jeg så fået det her? Og det var simpelthen sådan, at jeg kiggede lidt på Twitter. Og der så jeg nogle, der skrev om, at de har fået det her skin. Og så fandt jeg ud af, at... Jeg lige gå ud af det her nu. Det er hurtigt at tage hende på egentlig. Og I kan se, at jeg er det her mærkeligt, det her skin på nu, det bruger jeg aldrig. Og det er simpelthen en grund til. Hun er nice hende her. Hun er her nice. Jeg har været at gemme mig. Simpelthen. Gemmeleg. Prøv at tage den her på. Jeg kommer aldrig til at bruge den. Nu prøver jeg den alligevel. Det er sådan, at... Står det her nu? Nej. Der var en turnering i Japan. Hvis man går ind på det her compete, den er her ikke nu. Jeg tror måske, hvis jeg sætter her. Jeg snakker meget og prøver at holde sådan udenom det, men det nu skal jeg lige se. Kan man se, hvis jeg gør sådan her måske? Måske ikke. Nej, okay. Men hvis jeg har, det er sådan, jeg har en Nintendo Switch. Og inde på den Nintendo Switch, der er åbenbart, der var sådan et specielt kop. Hvis man var inde på den, og man satte sin region til Asia, som så er Asian, så kunne man spille i det her kop. Og det er ligesom alle mulige andre kops, hvor man skulle få point. Og hvis man fik 20 point, så ville man få det her skin. Og jeg stod simpelthen op midt om natten for at spille på min Switch. Nu siger jeg spille, det gjorde jeg i princippet ikke. Jeg gemte mig i en busk, fordi jeg har været at prøve at øve mig lidt i Team Rumble inden. Jeg fik 2 kills i et helt spil Team Rumble. Det fungerede ikke rigtigt. Så jeg gik for placement points. Så jeg havde det der grønne skin på, landt i en busk. Og så sad jeg der og ventede, og så hvis jeg var ind i zonen, så blev jeg der. Hvis jeg ikke var ind i zonen, så gik jeg videre. Indtil jeg fik de her 20 point. Så jeg kunne få det her skin. Og var det worth it? Det ved jeg ikke. Altså, nu har jeg skin før tid. Det kan være, at når I ser det her, det er allerede i shoppen. Hvad ved. Jeg synes, at det er lidt nice. Og så sparer jeg lidt V-box. Jeg har brugt så mange her i løbet af Halloween. Og så får jeg lige lidt før tid. Jeg synes, det var lidt fedt. Men det der, den forstår jeg ikke helt. Okay, den ser da her cute ud. Pew. Den sagde en lyd. Det gør den nummer ikke mere. Okay, I don't know. Nå. Men jeg har simpelthen fået det skin. Og det skal jeg spille med i dag. Og jeg håber ikke, at det kommer i shoppen allerede i nat. Lol drip. Og jeg har stået stille op for at skulle gøre det her. Det er 2,5 time, by the way. Så gennem sig en busk. Jeg sad og så noget Netflix ved siden af. Så det var fint nok. Nu har jeg snakket alt for meget. Jeg tror, det er den længste intro, jeg nogensinde har lavet det her. Men det var sådan, jeg tænkte, jeg må hellere lige forklare alt. Så der ikke er nogen, der begynder at skrive ned i kommentarerne. Hvordan er det egentlig helt præcis, du har gjort, og det har du gjort? Jeg har spillet COP i Japan på min Twitch. Man skulle være på Switch, hvis du kunne spille på computer. Det er derfor. Ish. Nu snakker jeg ikke mere. Lad os komme videre. Hvad sagde den, du grindede alligevel? Stod du op klokken 6? Det tog en time. Jeg fik 20 point til at lade mig til at sove igen. Men du stod op klokken 6 for at få det skin der? Faktisk, jeg troede, det var klokken 7. Så jeg satte nu til klokken 7. Så vågnede jeg selv klokken 6:15. Og så fandt jeg ud af, at der var nummer, der startede. Og så sådan... Men det tror jeg er så smart, fordi så er alle de der tryharder, de har fået mange point. Ja, jeg sad bare i en busk. Altså, det var 300 penge. Det var forfærdeligt. Så jeg fik det her skin, og så fik... Ja, 30 fps. Så fik jeg den her pickaxe her. Den er også her grim. Men den fik jeg også. Det er sgu da fedt nok, men den er bare gigantisk. Ja, den er lidt stor. Fordi den her, den er ikke traversal. Det er det, ja, det her. Den skulle være traversal. Så kan jeg gå under og lege dinosaurer, i stedet for at stå stille og lege dinosaurer. Nej, jeg troede, den er den halloween. Nej. Dinosaurer. Yeah. Nej, det er... You hate to see a moment. Den er... fuck. Du kan bare snipe folk fra ham. Der er jeg lige kommet ind til jer. Med 2 HP. Hej. Hej.
kommet vores nye hus i gang med at renovere lidt her. Renovere, ja. Ja, det er det. Fuck! Hvad fanden var han den? Så han kom over mig, okay. Springer ud af. Hun er ikke tilfreds med at være i køkkenet, hende der. Ej. Det var en grand mæng. Vi har også købt billet. Så er det kræt med at få noget ud af turen. Jeg kan også lige takke buschaufføren, mens vi er i gang. Ja. Den er takket. Til den her video, hvor jeg ikke aner, hvad der skal ske, fordi at... Fuck patch notes. Jeg håber, at mindst, at de gør sådan, at hvis der kommer et nyt våben, at de så lige skriver inden. Kom i zone. Hvor er det bare. Var det en zombie, det der? Nej, det var ja. Det var ingenting. Jeg faldt bare over en banan. Ah, okay. Nej, true. Jackie, vi mangler dig. Jeg er god. Oh my god. Jeg har forladt jer, drenge. Wow, Jackie. Ej, jeg nåede den. Aaaaaah! Okay. So funny. Okay. Okay. Det var mig, han prøvede at udlægge det for, by the way. Okay. Yep. Er han i den boks der? Ja, det tror jeg. Han ramte 100, ja. Han nok. Jeg kan til at hoppe selv. Nå, jeg kan til at hoppe selv, det er lidt uheldigt. Endelig med mig. Hold op. Han har 1 HP om, ja. Han har dinget ham der nede. Okay, der var en anden, der skød på mig også. Der er en der. Okay, det var mit skud. Der. Han prøver at først med en sniper. Nej. Man bliver holdt så meget ud i stormen. Jeg har ikke nogen mat. Det var her, mat. Det fik du i vand, det er under en flotte. Så jeg kæder hver vand. Oh, den tigger for to, tak i. Tigger for to, rocket ride dig selv. På et dobbelt V, oh my god. Der var den, super. Så det bliver en rigtig god landing. Han er drejet til højre, super duper. Ja, en ved dig. Han er navigeret ham. Han er død. Han er navigeret sig selv, fordi jeg har blokket ham. What? Nåååh, det fik jeg ramme sidst. Jeg prøver lige et medkit. Nej, der er to på mig! Ja, men der er masser, jo, men der er masser herovre også. Ej, jeg fik et svamp-banner-ikon. Den er jeg bare glad for. Oh shit. Det må man bytte. Han er hvid. Jeg du går lige... Ja, jeg får... Han er gået ind i huset. Okay. Heback! Der er en ovenpå huset. Nå, vent, hvad? Du er blevet rebootet. Og jeg var gået i gang med at spille World of Warcraft. Okay. Wow. Ja, præcis. Nå, ja, wow, okay, du var højt. En nok oven på huset. Det var ikke af meningen. hans ven er på huset stadig. Jeg snipede ham. Så fag. Det er en dansker! Jeg baitede ham så meget, mand. Han stod og kiggede på mig på den der væg herhenne, nemlig. Jup. Jeg skulle nok lade de der challenges i det der fright mode. Ja. Så havde hun bare et voice chat på. Jeg sidder, kom, jeg sidder i Gamesock i MC. Hvordan det? Det hedder, at man får en random teammate. En båd og get farming. Og lige finde en båd. Det er faktisk rigtigt. Det begynder, at han tager alt det, jeg får og samler ind. Det er det tak, der gør det. Ja. Men jeg får skylden, som sædvanligt. Jeg tænkte ikke, at jeg kunne finde på det. Nå. Wow. Og det kan jeg bare, eller hvad? Jeg fik 1100 på et skud, det. Nu tænker jeg, at de skridt frem, ikke? Hvad er det her, der sætter mig på min testbold? Ja, det er smart. Jeg samler lige nogle af jeres skud, for dem mangler jeg under. Hvor fokus er jeg, drenge? Det er lige kommet vest. Jeg ved ikke, hvor det er. Jeg har en del. Jeg har omringet zombie. Hvorfor skyder de efter mig, når de... Jeg hopper lige hovedet på mig alle sammen. Det er måske ikke... Stop med at skyde efter mig! Hvad sker der? Hvor skyder de overhovedet fra? 217 meter væk! Stop nu! Wait! Okay. Er det nok? Ej, kom over, du kunne have ramt det nu. Han ramte 17. Han satte en mærke på en trap. Jamen, han skyder bagfra. Han kan smash, hvis han kan få den her. En nok? Kød ind. Lige tage mit kort med på vejen, og så rest my pleasant. Ja, oh my god, du er bare efter dem. Jeg er død.
Nok en. Vi vender han. Jeg har ingen match. Hvad er jeg? Oh my god. Hold pumpen ud. Jamen det får jeg ikke tænkt de andre der. Hold pumpen ud for ham der. En klassisk gønne. Okay. Wow. Åh, oh, dang it. Jeg har ikke fundet noget af det, der skal til at stå. Jo. Hvad er de det? Nope. Andasia. Det var godt nok en lort at blå fisk, det er. Han er lukket der. Nice. Byg to ting nu. Hold da. Vi kan også prøve at gå efter Rift, hvis der. Ja, det kunne vi. Åh, det ved jeg ikke, om vi får lov til. Kom på det der tag, og så er der sådan to tættere på. Jeg hopper lige ned. Ja. Kibæ! Se, drengen, jeg spiller alene. Okay. Ja, jeg kan nok igen, tror jeg. Nej, det kan nok. Det kan I nok stadig. Han er firstet. Han er firstet ham der. Der er en, der har 30 HP, sådan et hvidt skin. Ja, ham ramte også lidt 23. Og han er meget low. Jeg løber bare rundt i ring her, Pøller. Det er en nok. Nice. Den anden er lige på dig. Lige over. Han er først skjoldt. Let's go. Der var gang i den. Altid når man bare prøver at fisk. Ja, folk har ingen respekt. Hvor blev skudt fra? Nordfra. Nord? Respektløst type. Ish. Sikker? Jeg har hørt hverken skud, men det er så også level. Jo, de lige bygger over nord. Han kaster nades. Så godt. Okay, jeg nokkede en. Jeg blev så stig hovedet. Jeg har ingen mat. Oh. Hang op med mig, ja. Oh, jeg blev sku... Okay, jeg blev bare laser fra distancen der. 4 sekunder. Sikker. Nice. Kibæ. Jeg har medkit her. Ish. Jeg åbner. Ja. Jeg har bare udryddet om. Hvad kan gå galt? Not at any show. Hvad kan vi bare gemme os? Det var det, jeg gjorde i nat. Der sad jeg også deroppe på den der... over ved zombierne. Der man kan sidde inde i den sten der. Nogle gange så logger du også bare ind i GTA. Hvad går det ud på? Jeg får lyst til at spille, så spiller jeg en halv time, og så over ikke mere. Ja, så føler jeg det for grindy. Ja, jeg har skiftet meget mening. Det er sådan i løbet af en time, der kan jeg være inde på Rocky League og GTA to gange, tre gange hver måske. Sådan. Ja. Jeg er rigtig dårlig til at beslutte mig nogle gange. Så smart. Jop. Bare guldfisk i hjernen. Nemlig. Du hold det over. Jeg kender det. Det er derfor, jeg burde fange den der guldfisk der. Giv ham den, mate. Okay, jeg kan ikke ramme et skud, men så er det gerne mit liv. Han er nok. Det fik du sagt lidt for tidligt, så. God efter ham. Hey, det er mig, du nakkede. Med to gear. Kom igen, dig. Ej, der er en bagfra os. Nord. Han er alene. Ja, så er der to over han side. Han er sniperen. Nej, han er ikke alene. What? Hold da kæft, en flank. What? Det er masterflanken. Som så ikke rigtig virkede. Til dig, ja. Men den, han er over mig stadig. Står og kigger. Han der over, der var den. Så lige sådan der hjemme. Jeg kan... Må han over mig? Han er nok. Giv mig dine mats, bitch. 3-1 situation. Han havde heller ikke ret mange mats tilbage. Det var 40. Hvor er den anden om? I vandet. Ui! Han har en gang. Absolutely no, stop! Dang it. Jeg var bare har en gang. Åh, kom igen! Der ramte lige på 66 der. Lige sidst, jeg ved, så var der nok en af andre, der ramte der. No scope.